alle sammen, velkommen til den her video. Jeg har en vlog klar til jer i dag, og jeg håber super meget, I har lyst til at se med. Som I nok kan fornemme, så vlogger jeg rigtig meget, og jeg elsker det. Og Baloo, han elsker det simpelthen også. Ikke også, Baloo? Ikke også? Mika og jeg, vi skal lige om lidt op og træne, men inden vi gør det, så tror jeg lige, at Mika vil ordne lidt arbejde. Og så overvejede jeg faktisk lidt at vaske Baloo, fordi han har virkelig ikke fået et bad i lang tid siden han blev klippet her sidst. Og han har været lidt ude i nogle forskellige ting, så han skal altså have et bad. Ja, velkommen til. Jeg har også lige sat mig et lidt anderledes sted, end hvad jeg lige plejer at starte mine vlogs. Prøver at switch det lidt op. Det er lidt svært, når man ikke har et kæmpe hus at kunne gøre noget nyt i. Lad os komme ud på badeværelset og få vasket Baloo, og så håber jeg bare, I har lyst til at følge med. Godmorgen. Du ser da virkelig frisk ud. Okay, vores vaskemaskine er selvfølgelig i gang og larmer sindssygt meget. Men vi starter lige med at rippe Baloo igennem her. Ja, du er så dygtig. Men Baloo, nu skal du altså i bad. Nu skal du i bad. Overvej, hvor sød han er. Vasket godt igennem. Og så før han lige ryster sig. Hvis vi kan... okay, det kan vi ikke nå. Oh ja. Glad Baloo. Han er så glad, at jeg er blevet frisk. Se, nu er lige pludselig frisk. Vi er hoppet i noget træningstøj her, og vi har tænkt os at gå op og træne nu. Baloo, han har også lige noget at tørre lidt mere. Han vil gerne med, han vil. Vi sveder det hårdt at holde tænderne. Fuldstændig brugner. Så har vi været i bad, og hold fast, jeg er øm i mine muskler. Vi havde den allerbedste træning i dag. Det var lækkert. Det var lækkert, Mika. Ej, min numseballer, ikke også? Mine lovmuskler, ikke også? Er de bare sådan, messed up? Nogle gange, når jeg går, så er det sådan, mine ben er sådan helt sådan... Jelly. Mika er i gang med at lave noget mad til os, så det er jo sindssygt dejligt. Vi har ikke rigtig spist så meget i dag, og klokken er 3, så det er vist på tiden, at vi får et ordentligt måltid. Jeg har også lige siddet og arbejdet lidt, så det er derfor, mit hår begynder at blive tørt, og I ikke lige har hørt fra mig i noget tid. Hvad har du gang i der? Det kaldes mad. Det er noget, jeg fandt på, som jeg tror fungerer godt, og tror, man kan spise det. Yes. Vi har bagte grøntsager. Så har vi en god omgang kylling. Fladbrød med tzatziki og agurk. Nå. Hvorfor kigger du så skyldigt, Baloo? Han er bare genert. Voilà. Det er hvad du kalder for mad, hva'? Du skal prøve det. Det har jeg tænkt mig at gøre. I skal prøve det derude. Det er fedt at spise mad. Jeg skal lige have smagt på den her, hva'? Det er sådan en rigtig god durum. Så fik vi noget mad i mausen. Det var altså lækkert. Som vi alle sammen nok er ved at indse, så er sommeren ved at æbbe ud. Ved at nå sin ende. Desværre, jeg kan slet ikke overskue det. Men det er jo sandheden. Lige om lidt af det efterår, så er vi alle sammen bare nogle blege fise. Hvis I har lyst til at holde jeres sommertan og glow ved lige, så har jeg altså et mega nice produkt, jeg gerne lige vil dele med jer. Jeg er nemlig allerede begyndt at føle mig lidt bleg. Det er nemlig den her mega cool self-tan maskine fra Tan Revel, som giver dig den her flawless og naturlige tan året rundt. Jeg har virkelig set og hørt meget om den her maskine og det her kit, så jeg havde virkelig glædet mig til at få det hjem og selv få lov til at prøve det af. Jeg har allerede prøvet den af nogle gange, og jeg elsker den allerede sindssygt meget. Den er mega nem at bruge, og så dufter den virkelig godt. Den er 100% vegansk og indeholder forskellige vitaminer og andre nærende ingredienser som aloe vera. Og i næste uge kan I få 20% på alle Tan Revels produkter ved rabatkoden JASMIN20, og jeg har også mere info nede i beskrivelsen, så tjek link ud og ting og sager ud dernede. Og så tænker jeg lige, at jeg vil forklare og vise, hvordan jeg bruger den her tanningmaskine. Inden man går i gang med at self-tan med maskinen, så skal den lige være til opladning i 2 timer før brug. Og så tager du bare din tanningvæske og tager den der lille dut af bagpå og fylder væsken ned i hullet. Og så snart du ligesom slider klappen op, så begynder den ellers bare at spraye tanningvæsken ud. Og så bruger du den bare i 1-2 minutter, 10-15 cm fra dit ansigt. Med små, langsomme bevægelser. Jeg bruger sådan bevægelserne op og ned og også sådan fokuserer en del på T-zonen til sidst. Og måske også sådan for ekstra kontur ved kæberne og rundt i hårlinjen. Maskinen stopper automatisk efter 45 sekunder, og så kan du lige vente et par minutter og påføre endnu et lag for lidt ekstra tan. Og nu sætter jeg lige mit hår væk, og så skal vi i gang med at tane mit ansigt.
Wow, jeg ser virkelig godt ud nu, hva'? Jeg har lige haft vasket mit ansigt, så jeg er helt clean uden noget creme eller noget andet produkt i ansigtet. Og nu går vi i gang. Jeg fokuserer også lidt hernede ved brystet, så det ligesom sådan matcher. Og det er ikke bare en eller anden kant. Så er der gået 45 sekunder, så venter jeg lige et par minutter, og så går vi i gang igen. Man kan allerede se, at jeg har opnået en mørkere farve i mit ansigt lige efter påføringen. Men man skal altså lige vente et par timer for at opnå den fulde effekt. Så jeg tænker også lige, at jeg vender tilbage her om et par timer lige opdaterer på min tæne. Okay, jeg har fundet på en ting, vi skal lave, okay, Mika? Ja. Jeg har allerede fortalt om det, men jeg vil også lige fortælle vloggen om det. Jeg har nemlig fundet nogle forskellige weird food combinations. Mærkeligt. Jeg har svært ved at sige weird. Weird? Nå, weird? Okay, det er weird food combinations. Tak for at lære mig det. Det var super godt. Tak. Nå, mærkelige madkombinationer. Og jeg har fundet nogle forskellige, altså der er for eksempel hotdog med syltetøj. Altså vi skal smage nogle mærkelige ting her. Det lyder godt nok klamt. Jamen altså man bliver nogle gange overrasket med de her ting, ikke? Du må ikke se de andre. Nå. Vi har jo faktisk lavet sådan en her video på vores fælles kanal, så hvis I vil se den, ja. Så er den lige her på kortet. Det er lang tid siden. Nu vil vi smutte ned. Og nu vil vi smutte ned i Rema og købe nogle af de her ting. Og videre til en lille grill og købe en hotdog og nogle pommes. Vi har hentet en pølse med brød, og jeg ved ikke hvorfor brødet er så mega lille. Det er virkelig en lille hotdog og en normal pølse. Og så er der pomfritter her. Det er dejligt. Vi skal jo ind og smage på det her, mens det er varmt. Så lad os hoppe ind ved bordet. Er du klar? Let's go! Vi hopper? Ja. Mander, hva'? Hold nu op, hva'? Falu, han har også lige joinet. Han vil meget gerne smage nogle weird food combinations. Altså, det kan jo kun blive klamt, det her. Ja, det ser afskyldigt ud. Vi starter med en hotdog med peanut butter og syltetøj. Det bliver jo lækkert. Det bliver super dejligt. Ej. Det tager virkelig meget på. Ja, det gør faktisk lidt. Det her, hvor man normalt tager ketchup, så tager vi jo peanut butter og syltetøj. Så er det syltetøj? Mand. Nej. Sådan her ser det ud lige nu. Okay, lad os smage. Let's try it. Det er ikke engang helt dårligt nu. Det var ikke så slemt. Så er isbilen der. Det var virkelig godt. Altså, det er honestly godt. Det var sygt lækkert. Det var mærkeligt. Nej, nu kommer vi til at bestille sådan en hver gang. Okay. Hvad er det næste, du har til os? Jamen, så har vi en god klat Nutella her. Så tager du lige sådan en pommes, og så tager jeg sådan en her pommes. Og så dypper vi. Skulle det være godt, siger folk, at det smager godt? Jamen, det siger internettet. Pomfritter med Nutella? Ja. Ej, hvor lækkert. Det minder mig om churros. Ja, spansk rød, skulle du sige. Spansk rød i Tivoli med Nutella. Okay, det er lidt random. Ej, hvor lækkert. Ej, okay, helt. Ej, indtil videre er jeg virkelig overrasket. Altså, så sidder vi og bare spiser alle pomfritterne til Nutella. Ja. Det skal I prøve derude. Ja. Det skal I simpelthen. Okay, Mika, du tager en ske is. Så finder jeg olivenolien frem her. Den bliver klam lige meget. Jeg har allerede kvalme med at tænke på det. Det er bare at sætte is på der. Ja. Ikke for meget. Ikke for meget på. Ej, hvor er det klamt. Ej, hvor er det lækkert. Er du klar? 3, 2, 1. Ej, det smager virkelig, virkelig, virkelig rådent. Okay, så kan vi finde pickles frem, fordi at vi skal smage pickles sammen med Oreo. Det bliver så mærkeligt det her. Skal vi bare tage en varm? Er du klar? Så tager vi først en bid af Oreo, det er godt. Nej, først en bid af det her. Først en bid af pickles. Man skal starte med det værste. Okay. 3, 2, 1. Nej. Nej, overhovedet ikke. Nej. Fy. Så skal vi smage avocado med mørk chokolade. Jamen, det lyder ikke helt klamt. Altså, det lyder ikke sådan, når jeg brækker mig. Det lyder bare som om, at det bliver godt eller mærkeligt. Ja, okay. Så har vi sådan en her. En lille sandwich. Skal vi lige prøve at få det i fokus. 3, 2, 1. Det er mærkeligt. Det er ikke mega dårligt, men det er virkelig mærkeligt. Føler det virkelig unnecessary med avocado? Det er virkelig sådan og spurgt. Det er virkelig sådan spurgt. Nej tak. Jeg tror, jeg gemmer avocadoen til en god rugbrødsmad senere. Ja, enig. Så skal vi lige smage ketchup med chokolade. Skal man bare dyppe? Hvad sker her? Ja, det er bare mærkeligt. Mærk chokolade med ketchup? Ja. Hvad er der galt med det? Det var ikke det slemmeste. Ej, jeg synes, det var så klart. Det var bare lidt mærkeligt. Så har vi gulerod og Nutella. Så frem med Nutellaen igen, ikke? Gulerod med Nutella. Jeg kan bare slikke mine fingre af, og så tage en bid. Det kan jeg bedre lide. Ikke når det bliver sådan vodt til sidst. Nej tak. Ej tak. Så har vi den sidste her, og det er simpelthen en peanut butter pickle sandwich. Jeg vil ikke have mere pickle. Nej, det ved jeg godt, du ikke vil. Sådan der, den deles vi om. Lige lidt mere. Mere? Ja. Mumsen, og så lægger vi lige den her. Ej, det ser så tørt ud det der. Ja, det gør. Kan vi ikke bare tage det sådan uden det øverste lag? Nej, det skal være en sandwich. Nej tak. Mm. Ej, tak. Nej.
Tak. Jeg tror, vi stopper her. Hvilken var din favorit? 100% hotdoggen. Var det? Ja. Mm. Og så kom pomfritterne bagefter. Ja, og jeg kunne faktisk virkelig også godt lide det her med Nutella. Tak for, at jeg må være med. Jamen selvfølgelig. Tak for nu. Jeg har lige genvarmet pomfritterne i ovnen. Så nu har jeg bare tænkt mig at sidde og spise de her pommes, mens jeg arbejder lidt. Svarer på nogle mails. Jeg har faktisk en del, jeg lige skal have ordnet, så det er jo lækkert lige at have nogle pommes til det. Klokken er faktisk også blevet 6:30. Scheiss, mand. Tiden er gået så stærkt, da jeg ikke fatter det. Ah, hvor er det lækkert. Mor, lige så lige til jer. Vi er lige gået ud på en tur. Nika, Balu og jeg. Jeg får altid sand gal i halsen og sådan. Har du fundet noget, Balu? Balu! Har du bolden? Nej. Den ligger i sandet. Åh, nej. Vi må lige gå den vej forbi hjem til. Så er vi kommet hjem fra tur, og Balu han fik lov til at lege med et par hunde. Og han har virkelig fået brugt en masse energi, så det er dejligt for ham. Og det var også virkelig dejligt lige at få lidt luft og lige få clearet tankerne lidt. Jeg tænkte også lige, at jeg vil give en lille update på mit tanprojekt her. Det har sådan mere fået lov til at develope, så jeg er blevet lidt browner in my face. Men som sagt, så er det jo også en mega naturlig tan, man kan få, og man kan også opbygge den, så den bliver sådan lidt mere voldsom. Men jeg kan virkelig godt lide sådan, som det ser ud lige nu. Jeg er virkelig bleg i ansigtet, fordi jeg aldrig får sol i ansigtet, fordi jeg altid enten har makeup på, eller bare har mega sart hud, så jeg beskytter det altid med noget UV. Nej, SPF. Jeg beskytter det altid med noget solcreme i hvert fald. Og så kan man jo også bare mega nemt lige toppe det her look af med en mascara og et par blade bryn, så det er lidt mere, så mere fuld ført ud. Måske også lidt kindrødt, men jeg føler virkelig ikke, at jeg behøver meget på huden, når jeg sådan får lidt farve i det. Så lad os lige få mascara og få lavet nogle fine bryn. Sådan der. Så føler jeg mig lidt mere anstændig og ret rart, at man ikke behøver at have noget på huden. Det er virkelig bare fantastisk. Det er noget af det bedste ved at self-tan i ansigtet, synes jeg. Så husk, hvis I vil tjekke Tan Revel ud, så har jeg link ned i beskrivelsen. Og så skal I huske at bruge rabatkoden Jasmin20, som giver 20% af i en hel uge. Og nu tænker jeg faktisk lidt at gå live på enten TikTok eller Instagram. Jeg føler mest for det på Instagram, så jeg tror, jeg gør det på Instagram. Skal jeg gøre det? Jeg forstår ikke helt TikTok live. Jeg er altid så forvirret, når jeg gør det, så det kunne godt være, at jeg skal gøre det på TikTok. Jeg tager lige en beslutning, og så vender jeg tilbage. Jeg har besluttet mig for at gå live på TikTok. Woohoo! Jeg tænker lige, at I kan få lov til at sige hej til dem, der sidder med lige om lidt. Hey vloggen! For så fejl, det kommer senere. Hey vloggen! Hey! Folk skriver. Nu skriver folk. Ja, tak mand, hvor I gode. Hej Selina. Hej Nina, og hej Damien. Og hej alle sammen. Der er 32. Jeg siger hej til dit navn, I skriver. Ja. Det gør jeg. Vi har fået lavet et par bunker slik her. Jeg sagde faktisk i min TikTok livestream, at jeg bare ville sidde med en flaske vand, og ikke have noget slik. Det skulle du have sagt til mig, før jeg lavede en bunke til dig. Men jeg havde også meget lyst til slik. Jeg er virkelig træt, men vi skal se det serien nu. Hyggeligt, så tror jeg, vi skal se. Godnat alle sammen, og tusind tak, fordi I har set med i den her video. Jeg håber, I har lyst til at se med i mine fremtidige videoer, også på Jasmin Mika-kanalen. Og så må jeg bare have en fantastisk dag, aften, eller hvad end du står i lige nu.